bare sådan en hurtigt. Der er i øjeblikket ikke kontakt til mobiltelefonen. Ding, ding, ding. Hvad er sådan noget? Hvor fik jeg chok? Laver du Nexus? Man kan ikke se det. Hallo, vent dig lige om, så man kan... Hallo, kig på mig. Kig på mig. Kig på mig. Det er cremekram, som er Casey. Stop med at gøre det på min bukser. Hallo! Hør med Tornette. Hvad kigger på mig? Nå, Hane kom på ham. Nej. Det smager rigtigt. Du kan ikke have Nexus. Det skal du. Nexus. Er der en cola, August? Du har slet ikke fundet noget her med. Nej, du er helt babyhår. Jeg er jo ikke ink. Hvor ser det ulækkert ud, mand. Hvor er der spejl? Og det der spejl, du kigger i. Hvad fanden så du boller mig rundt sådan det er helt klart. Det er slækhår. Hallo, ikke bare, du har bare proppet her på hende. Hvad med det i siden? Hvor er det helt fint. Jeg har det alle veje, mand. Med fingrene her? Jeg har det i nakken og i pikken. Prøv at se, jeg har fået en nakke. Jeg tror, jeg lægger den her ind på Facebook. Ej, du har sådan en lille babykrølle der. Min babykrølle. One. Det er det med yndlingskrølle. 5, 4, 3, Vi har lagt make-up på 2, 1. Ja, jeg har ikke det mere. Kevin har det på hans. Det skulle du også gøre på August, Pernille. Når jeg lægger make-up på ham? Ja, det kan godt komme af igen, August. Nej, det gider jeg ikke. Jo. Jeg lover, det kommer Det gjorde vi på fugl. Fuck, hvad snakker du? Palla, tag dig nu noget røvsøg. Luk røven nu. Så dog lige noget. Ej, det er ulækkert, mand. Fordi han skal ligge ned. Ja, så læg det ned snart. Nej, det behøver han ikke. Jo, det gør også med fugl. Så det gør man med. Kom, læg dig med hovedet derovre. Nej, ellers skal man ikke komme til at filme dig. Jo, Du filmer også din røv på den. Hun er jo lige væk, og jeg kan kun se den klamme røv. Prøv lige at stoppe. lortehår, mand. Ja, jeg tager den. Hvad skal jeg gøre med mine øjne? Bare luk dem. Ja, jeg tager den. Jeg skal gøre mine øjne. At du skal smide dem ud. Ej! Det er så klart for god. Fuck, du er dårlig. Ej, du er det i hovedet. Ja. August, lad være med at rynke med hovedet. Ryk med hovedet. Hallo, Pernille, du skal bruge den her. Men det er sjovt som et lille spædbarn. Ja. Ja. Fuck, jeg ved med det er. Hvad har jeg gjort? Hvad har jeg gjort? Jeg bare glemmer på dit bluse. Så tror jeg, jeg kalder den August' makeover ind på Facebook. Gift det svejne det her, mand. Der skal mere farve på. Ja, roligt. Man kan slet ikke se det der. Ja, det kan man godt. Hvor er det klamt det her. Mere på den Ja, samme. så er det over på den, I tager den der. Prøv at gøre det over på den anden kant også, Pernille. Ja. Så her, den lukker lige. Og det skal passe med den anden, med den der kender også, den som du ligger. Jeg fik bare chok, mand. Nå, ikke engang. Altså, hvis ikke man kunne se, at du har kort hår, så ville du også seriøst ligne en pige. Han skal lige den der lidt det skal du også. Jeg er snart færdig. Nej, overhovedet, men altså længere om at ligge med, bare vist. Hvordan kan det være, at det sviger i det ene øje? Fordi du ikke kan lide Pernille ikke give sig op på den. Hold da kæft, det var ordentligt godt. Det var bare fordi, jeg Også den her. Ikke. Hold nu, Mark. Nej, du må ikke bevæge dig. Hvad du han sagde? August, du må gerne åbne øjnene.
Nej, ikke endnu. Hvad er det, som jeg prøver på mig? Hvorhenne? På læberne. Lipglas. Det er du god til det her. Bare bede om at... Det er svært at ligge på den her side. August, sammen læberne. August, kig lige på mig. Bliv liggende. August, gør sådan her. August, gør sådan der med læberne. Ja, Ja, så der, den ja. er hovedfiction om panden. Det blev det. Nej, jeg må ikke nok se mig selv. Nej, ikke endnu. Så lad os være. Nej, Monika, han skal ikke have alt det der. Jo, han er ikke have med på læberne. Nå, nu skal du bare have noget på øjnene. Men at det der lipgloss på kinden. Nej, det er mormærke. Åbn øjnene. Jeg tror, det er lipgloss. Det er lipgloss. Åbn øjnene. Lipgloss på. Bare bed om at blinke. Blink, blink. Du ligner seriøst en bøsse. Og min pande. Det er ligesom, når du gør det om morgenen. Nu stopper jeg for mig. Skål der på det andet. Øj, for helvede. Blink, blink, blink. Hvad du lidt? Nej, åben. Blink. Åben. Nej, ikke så hurtigt. Bare blink en gang. Blink, blink. Det er fint, det der, ikke? Ja. Må jeg se mig selv Ej, nu? hallo, Monika kan godt komme lige med noget af det der. Fordi han er helt lys her. Jamen, jeg måtte jo ikke noget for mig. Gør jeg selv mere? Min æd. Du har det med tænderne, August. Har du godt det? Jeg kan godt lide det. Ej, okay, nu røg den ned igen. Må jeg se mig selv nu? Nej, du må ikke. Prøv lige at... Han er på regnse op i hovedet. Ej, du kigger. Giv mig nu. Jeg vil gerne lige se det Nej, her. ikke det her spejl, det store. Du skal op i det store. Bare luk det. Han må så det kigge. Er du færdig, Pernille? Nej, tag lige min telefon. Åbn lige øjnene, August. Jeg skal have et ordentligt stort billede af dig, mens du ser sådan her ud. Prøv lige at kigge op i kameraet. Okay, det var lige der slet ikke det. Okay, du ligner ved det en bøsse, du gør. Sådan der. Er I færdige? Så med det der hår der, man. Det er vildt. Nå, nu må du gerne rejse dig op. Kig. Fuck, I er dårlige til det. Nej. Fuck er I så? Nej, du er bare dårlig til at se ud sådan der. August, kig lige på mig. August. Hvad, må jeg gerne skal lage nu? Nej, du skal køre hjem sådan der. Det gør jeg ikke. Jeg har ikke noget make-up fjerner. August, kig. Hallo, jeg skal have det af. Ja, det lovede. Okay, her. Fint. Der er ting her til at tage af. Her, jeg fjerner det, August. Kom. Altså, hvis du er så god til at Du tage er jo det. også mester. Ja, til at fjerne. Jeg skal fjerne. Ej, du tager det hele af. Det var så Augusts dag som pige.